Hej Horsens. Den 21.9. kommer jeg til byen og holder et oplæg om ensomhed. Jeg sidder og arbejder på oplægget lige nu, og det tager udgangspunkt i min egen oplevelse med ensomhed. Så jeg håber, at det bliver spændende, og at I kommer og gider og kommer og lytter til, hvad jeg har på hjertet. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget.